Ulfborg Kirkeby i Vestjylland, mellem Ringkøbing og Holstebro, ligger et gammelt mejeri, hvor produktionen af drikkevarer fortsætter, om end i en noget mørkere udgave. Jeg har ikke engang kørt espresso-kaffe nu, fordi den er stadigvæk ikke varm nok til det. Jeg kan godt gøre det, men man mangler stadigvæk lidt. Jamen det her, det er jo det er jo den gode. Det er jo, det hedder den jo rent faktisk. Det er en kaffe, du har valgt at kalde den gode. Vi har jo ikke dengang, da vi skulle opfinde for det første bare at finde ud af hvorfor skulle det hedde kaffe. Altså ja. Og det er jo det her med, når du har familie med ind over, og svigerfar, han er jo sådan lidt af den gamle skole, og det skal jo hedde sådan et eller andet vestjysk og sådan noget. Og det var jo sådan en eller anden diskussion frem og tilbage med, om det skulle hedde kaffe, fordi vi ligger ude på heden, eller det skulle hedde noget andet noget. Og så blev vi simpelthen enige om, at det skal signalere Vestjylland, fordi skal vi sælge til København, jamen så skal det have et eller andet med heden at gøre, og det skal være noget herude. Ude vestpå, sådan det skal virke sådan lidt troværdigt og et eller andet, selvom kaffe er jo ikke produceret her i Danmark, så kommer det jo fra Sydamerika eller Indonesien, eller hvor man køber det hen, men det er i hvert fald ristet herude i Vestjylland. Det var faktisk det, der var vigtigt til at starte. Det er Bjørn. Hej, du taler med Katrine. Hej. Jeg sidder inde på jeres hjemmeside og vil gerne bestille en espresso-maskine. Ja. Jeg skal bare lige høre, hvor hurtigt den kan blive leveret. Jamen, hvad for en maskine er, du har kigget på? Det er den der, jeg ved ikke, Sage. Ja. Ja. The Oracle, ja. Jamen, altså hvis du bestiller den nu, så tror jeg, at vi kan få den afsendt i dag. Det tænker jeg. Det er fordi, vi kører sådan et dropshop fra vores importør af, så de sender dem for dem af. Men, det er nemlig fordi, vi har bestilt et andet sted, og der er gået omkring COVID, så vi har ventet længe uden en kaffemaskine. Ja. Ja, ja. Altså jeg har en, du vil ikke have en touch-model i stedet for. Jeg har en til at stå her lige ved siden af mig, og den kan jeg i hvert fald sørge for, at den kommer afsted i dag med 100% sikkerhed. Hvad er forskellen på de to? Ja, men det er, at på touchen, der har du mere kontrol over dine mælkestimer, altså forskellige temperaturer og skumningseffekter. Og det er lidt nemmere at programmere dine kopstørrelser til amerikanerne, og altså, den er sådan lidt mere... Ja, det er det. Det er stadigvæk, altså den tamper selv, og den har også autostimer-funktion, men den er bare mere avanceret touchen end jamen den har du på mandag. Den har du på mandag, ja. Okay. Jamen ved du hvad, jeg hører lige de andre, og så vender jeg tilbage. Ja, og du... Ja, og, ja, nej, bare bestil. Jamen, er det en virksomhed, du ringer fra, eller hvad? Okay. Ved du hvad, kan du ikke sende mig en e-mail? Det er fordi, jeg vil gerne oprette jer som erhverv, og så køre den vej. Det har jeg ikke noget imod. Jamen bare, hvis du trykker og klikker på under kontakt, der er der en eller anden info@kaffejorden.dk. Så... Ja, men og det skal så lige siges, det eneste jeg har, det er sølvmodellen, altså barista. Jamen det er kun den, vi vil. Oracle. Så det er
Eller hvad hedder det? Oracle Touch hedder den. Ja. Yes, så det er den, vi skal af. Ja. Perfekt. Jamen, jeg vender tilbage. Ja, det lyder godt. Tak skal du have. Det er godt. Hej. Hej. De ting, som vi har fundet på, er jo faktisk, det er jo når man sidder sådan fredag aften og har fået en halv flaske rødvin, så begynder de gode idéer at komme. og det har det faktisk været, altså de gange, hvor vi har snakket om det her med at lave sådan en kafferisteri, det er der, hvor man har siddet og det var ikke, fordi I fik for meget kaffe? Nej, det var det sgu ikke. Men vi kunne jo godt smage det her kaffe her, som vi fik, altså der hvor ideen den kom fra, var en tysker, som ville sælge kaffe til min, svigerfar. Og det var sådan set der, vi blev introduceret for det her med håndristet kaffe, langtidsristet kaffe. Kært barn har mange navne, men det her, tyskeren her, Thorsten her, han kom og smed 10 poser kaffe, og det var hele bønder. Ja. Vi har jo ingen kværn. Ja. De var bare vant til 500 gram mere ild, ikke også? På ja, det var I slet ikke vant til, at kaffe det kunne være i hele bønden. Nej, overhovedet ikke. Så jeg kan huske, at Julie hun var ude og købe så nogle af de her billige kværn her, der slår kaffebønderne i stykker, og så vi kunne smage det her. De der blender. Ja, lige nok. Ja. Så, og det er jo der, vi smagte det her kaffe her, det smagte sindssygt godt. Altså, det er jo en helt, helt ny verden, og det var ikke særlig dyrt. Og det var det, som vi faldt lidt for, det var det her med halvkilos poser, han kunne sælge til en, okay, jeg kan huske, hvad det var, han tog for det, men det var faktisk ikke dyrt, når man godt kunne sælge det videre. Og det var jo der, ideen den startede lidt med at tænke, jamen, hvis man kan tage noget, der er så godt, og så transformere det videre over i en butik eller et eller andet, så burde det også kunne lade sig gøre at lave det her i Danmark. De her kaffe, som ham, han kom med der, det var jo helt vildt godt. Det var den her bløde, runde kaffe. Det var jo ikke noget brændt sur ind over det. Det var bare lige til at drikke. Og på det tidspunkt, jeg tror faktisk, den første rigtige americano, som jeg fik, hvad skal man sige, altså hvor man virkelig fik noget rigtig godt café-kaffe. Det var faktisk mig selv, der stod og lavede den her om i resteriet 2 år efter, at vi havde startet op. Altså ja. det var første gang, jeg virkelig prøvede at smage, hvordan cappuccino og latte og sådan noget, hvordan det smager, og hvad det er for noget. For det vidste vi ikke, dengang vi startede. Jeg har aldrig fået en latte før. Aldrig nogensinde. Altså, og lige pludselig var der noget, der gik op for dig. Ja, lige nøjagtigt, ikke også? Men det var jo det, der var så forkert ved det, vi gjorde. Det var jo, vi var jo ikke nørder. Nej. Altså, vi ser jo, jeg ser jo flere steder, hvordan så nogle af de køber sådan en eller anden vanvittig dyr italiener maskiner og en kværn til en 7-8.000 kroner, og så har man nørdet ved køkkenbordet i 10 år. Ja. Og så begynder man så at ville riste kaffe. Altså, det gjorde vi jo ikke. Nej. Vi kunne bare smage det her, det var sgu bedre end det, vi plejede at købe. Så hvorfor skulle vi ikke også kunne gøre det og lave det? Og det er jo der, ideen den kom fra. Altså, og det er sådan lidt ligesom inden for vedvarende energi. Det er jo ikke lige vestjyderne, der tror mest på det. Men det er alligevel her, at alle vindmøllerne bliver lavet. Jeg bliver stillet op. Ja. Det er en kæmpe diskussion hele tiden, ikke også? Ja. Og det er ved Vestas i helt uden for Ringkøbing, at man begynder at lave vindmøller i sin tid. Ja, ja. Ja. Og det var fordi, man så en forretning, ikke fordi man sådan gik synderligt meget op i vedvarende nej, energi. Nej. Så der er sådan en eller anden foretagsomhed og et entrepreneurship herude, ja. Vestpå. Og det er sjovt, nu du lige nævner faktisk Vestas, fordi min baggrund det er automekaniker, og så har jeg arbejdet som smed nogle år på VM Tarm. Og så har jeg så taget en videreuddannelse op i Herning deroppe, og efter jeg blev færdig i Herning, der var jeg faktisk lige kortvarig på Vestas, men fandt så noget bedre betalt arbejde i en stålvirksomhed ude i Lem. Og der var jeg næsten 15 år, vi producerede faktisk rigtig mange maskiner og værktøjer til Vestas, så jeg
har faktisk haft min daglige gang ved Vestas ULM i næsten 15 år, altså hvor vi har hjulpet med at producere dele til form, og vi har produceret maskiner og doren til at fremstille indfæstninger til Vestas vinger og sådan noget. Så kender en hel masse til vingeproduktionen, selvom jeg ikke har, hvad skal man sige, haft noget med det at gøre. Altså. Og der har du sikkert også mødt mange vestjyder, som ikke tror ret meget på vedvarende energi, men de har ikke noget imod at leve af det. Nej, det er rigtigt. Men man kan jo heller ikke, når man render rundt ude i Ringkøbing, så når man tager ned og handler, du kan jo ikke tage ned i byen uden at se en, der render rundt i Vestas tøj derude, fordi der er jo tusindvis af mennesker, der beskæftiger sig med det her i området. Ja, så. Ja. Og det er jo fedt sådan noget. Altså, vi var på ferie i Thailand her de første 14 dage af januar, og mødte så en amerikaner på sådan en tur, vi var på, og faldt i snak med ham, og han skulle aldrig høre om Danmark. Han vidste ikke, hvad det var. Men han vidste jo godt, hvad Vestas det var. Han vidste også godt, hvad Lego. Han vidste jo godt, hvad Mærsk var. Altså, det er jo sådan, ja. Grundfos, det kendte han faktisk også. Altså, ja. Det er jo dansk. Hvordan fanden kan du ikke vide, hvor Danmark det kommer fra? Altså, det er jo dem, der har alle de fede brands, ikke også? Altså, det eneste, han nærmest var stolt af, det er jo Tesla, og det interesserede ham ikke. Han interesserede sig mest for japanske biler. Altså. Ja. Men sådan er det jo altid. Det er. Ja. Men det er så lidt samme indgangsvinkel, du har til kaffe, som smeden havde til vindmøller. Ja, det tror jeg også. Altså, det kan man måske tjene penge på. Ja, måske, ja. Ja. Et eller andet. Så. Skabe sig et liv på. Og jeg har altid været fascineret af regneark. Altså, når jeg har brugt, mens jeg var i den her smedvirksomhed, der sad jeg og lavet tilbud og produktionsplanlægning, men i bund og grund, så er det eneste, det drejer sig om, det er, hvad der står i slutresultatet på den der regneark, der man får bygget op. Hvor mange timer går der i det her? Hvor mange gas går der i det? Og hvad koster de rå kaffebønner? Hvor meget forsvinder der ud af ristningen? Hvad siger regnestykket så, når man er færdig? Altså, det er jo, sådan er det jo. Ja. Altså, men jeg vil så sige, at interessen er der sten mig noget længere til hovedet, som det var, da vi startede. Der var det bare sjovt. Og det var heller ikke, det var ikke, det lå ikke i kortene, at det var mig, der skulle riste. Altså, jeg blev blandt ind i det, fordi at jeg skulle være tolk for svigerfar med ham, tyskeren her. Og det skal faktisk sige, at min svigerfamilie, min svigermor, hun hedder Tove. Og herude, der er Toves rengøring er jo forbundet med en stor rengøringsvirksomhed, som de har drevet i mange år. Ja. Og det er jo der, at de solgte noget kaffe, rengøringsprodukter fra en butik inde i Ulfborg. Det var der, at tyskeren havde hans indgangsvinkel. Så det hele det startede med noget rengøring. Altså det havde overhovedet ingenting med kaffe at gøre. Og en svigersøn, som der bare synes at det var sjovt at rode i det her, og sætte nogle regnere op og skulle prøve at finde ud af, er det noget, man kan lave penge på. Ja. Det var den vinkel der kom ind. Det var ikke ligesom, det var ikke den der nørdede eller anden vinkel. Altså. Og i dag der er Toves rengøring så solgt fra. Mm. Det er det, ja. Det er splittet op i to selskaber i dag. Noget, der har erhvervsdelen, og så en anden, der har privatdelen. Så. Og så arbejder familien inklusiv. Ja. Svigerfar og svigermor. Svigermor, ja. Lige nøjagtigt, ja. I kaffedelen her. I langt mindre stressede omgivelser. Ja. Så, men, og det er, altså, jeg tror, min svigerfar, han er bange for at sætte sig hen og falde hen. Altså, hvis han ikke har noget at lave, så sidder man bare og ser fjernsynet hele dag og laver ingenting. Men her er der jo tusindvis af problemer og hele tiden et eller andet underligt, som der opstår. Altså, det kan være indkøb af kaffebønner, og der er jo også meget økonomi, når man er ny. Altså, og vi er jo nogle knaller der, fordi hver gang vi har en krone, så sætter vi det jo ofte i lager og fylder på hylderne, fylder kaffemaskiner eller tilbehør eller reservedele eller et eller andet. Og det gør jo, at man. Vores optælling sagde nok, vi havde nok for omkring, nu kan jeg ikke huske, om det var 1,3 millioner, ikke også, men det er jo sindssygt mange penge, man får sat i et lager bare. Ja.
som man faktisk skulle minimere, men det er jo, du har mere at sælge, og du har mere at gøre godt med, og det er jo ja, sådan lidt den der, altså, man vil gerne brede sig, og det er jo faktisk der med kineseren, som jeg vil gerne prøve at importere nogle maskiner, og så ligesom prøve at arbejde med det der med at være importør, og så måske have nogle andre virksomheder, som der kunne sælge de her kaffemaskiner her. Det er et skide godt produkt, og vi har fået en maskine hjem, som vi har kørt test på, og det fungerer rigtig godt. Og jeg kan også se, at jeg har en af mine kaffepusher, der sælger min kaffe og reparerer maskiner ude for nogle caféer og hoteller og noget. Og han siger jo også, at de her, altså indmaden fra maskinerne af, passer sammen med nogle andre på markedet. Ja, ja. Og det er jo sådan noget, hvordan er den vinkel lige kommet på, ikke også? Og hvorfor producerer han sådan et eller andet produkt ud af sidedøren, ikke også? Men ja, det er jo nok det, kineserne de er kendt for, det er jo, at man tager et eller andet, der er produktudviklet på, og så kører man den videre ud i... Så laver man den i en ny indpakning. Ja, lige nok, ja. Så de er ikke helt, dumme, men... Så det er det nye skud på stammen, at de begynder at... Jeg vil gerne prøve at sælge noget, men... Og så igen det her med økonomien, fordi indkøbet, det starter med minimum 24 maskiner af hver type, og findes den i sort og sølv og hvid, så kan du købe 3 gange 24 maskiner hjemme, hvis kunden skal have noget at vælge imellem. Ja. Så, og det er meget, det er sat med mange penge, altså man skal smide. Så er det regnearket, det lige skal i gang. Ja, den skal lige fintunes, og det næste, det er jo også, fordi faldgrupperne, det er jo så, når man importerer noget, der ikke er produceret i EU, så kommer der jo nogle afgifter på. Ja. Og det er jo det sidste, vi er fra, han blev sat i gang med i går. Gider du ikke lige finde ud af, hvad den afgift den er? Altså, kan ikke lige forstå systemet, og selvom man kan google meget, så kan det sgu være svært alligevel. Altså, ja. Ja. Så det er også spændende. Altså det er, så, nu skal vi have reservedele. Det kan hurtigt ændre på regnearket, alt efter hvad EU vil have for sådan en import. Ja. Hvad vil du sætte på dig selv som titel? Ristemester. Ristemester. Ja. Autodidakt. Så ja. Det må man sige. Ja. Vi har... jeg skriver faktisk på mit visitkort også produktchef, fordi der er jo nogle af de her med kaffemaskinerne. Hvis man skal købe og sælge produkter, så er det jo også rart nok, at folk de ved, hvem det er, de skal gå til, selvom der er sgu ikke andre end mig at gå til her i virksomheden. Når de ringer på telefonen og skal have noget hjælp, et eller andet. Jeg skal snakke med en, som der ved noget om kaffe og kaffemaskiner. Jamen, der er jo kun mig. Der er ikke nogen omstilling. Så. Ja, så har du måske en stemme, du tager og rører med, og så siger du, stiller lige om. Lige et øjeblik. Ja. Nej, det er jo den der, altså vestjyske, altså det her omhu, hvad hedder det, hvordan er det, altså man stiller tæring efter næring, ikke også? Altså, hvis vi tager ind på en café ind i Aarhus, så sidder så mig og hvad hedder det, Julie, konen der, vores køkkenchef, så kan vi jo ikke lade være med, at man sidder der måske og får brunch, og så sidder vi og kigger ud over den her restaurant her, hvor der måske er 15 borde inde, og der sidder måske, vi kan tælle 40 mennesker, og så sidder der... Så kan vi se, der er i hvert fald en, der laver mad ude i køkkenet, der er en, der vasker af, der står en oppe bag ved baren, og der er to til at servicere, ikke også, hvor vi begynder at sidde og kigge på, hvad er lige det her, det koster, og hvad er lige det koster i timen at have dem der rendende, og den her, det er jo, altså, og der har vi jo det her med, at så løber vi hellere stærkere her, og så vil vi sgu selv have de penge ind og ansætte folk, altså. Ja. Men det giver også nogle tæsk over i køkkenet. Man kan godt mærke, når man kommer derover en gang imellem, når jeg er ved at være sulten og gerne vil have noget mad, at det skal jeg bare absolut ikke komme og spørge efter nu, fordi så bliver man bare smidt ud igen. Så ja. Altså, det giver noget stress og noget. Men, men man bliver også god til at flytte fokus derhen, hvor det er, hvad der er hammerne vigtigt lige nu. Og den strategi kan man vel køre til en grænse, og så på et eller andet tidspunkt... Ja, så er man nødt til at... Så er man nødt til at... Så, og vi har jo
Jeg bruger nogle pensionister, som der kommer og hjælper, nogle efterlønnere, som der hjælper mig ved kassen her nogle timer om i løbet af ugen. Altså, hvad hedder det? Og det er fantastisk. Altså det er det, fordi det er sgu rart lige at få. Man har lige fri til at ikke at skal servicere kunderne hele tiden, ikke? Også selvom jeg kan godt mærke, at mange af de kunder, der kommer, de vil gerne snakke med mig, fordi man går med fingrene i resteren, altså. Jeg kan jo underholde i timevis, men så får jeg bare ikke produceret noget, og det duer heller ikke. Så. Nej. Så der er sådan. Så hede kaffe er ligesom en trestrenget forretning. Det er kaffen, som det centrale. Ja. Men så er der også salg af maskiner og en café over på den anden side. Og en café, ja, som min kone og svigerforældre, de bestyrer. Og svigerfar, han er så herovre og hjælper med at pakke kaffe et par timer om dagen. Altså, ja. Det, som jeg kan riste på en hel dag, det kan vi pakke i løbet af 2 timer. Så det er jo sådan lidt, det gælder om at få fyldt spanden og få fyldt, lave nogle blandinger og gøre klar, og få nogle poser gjort klar, og så få det ristet ind og alt det her, og så kommer man lige i løbet af 2 timer, så tømmer man lige alt, og så er vi. Og hvordan bliver man så god til at riste kaffe, når man i virkeligheden bare er smed og overhovedet ikke interesserer sig for andet med alt? Automekaniker. Jamen, ved at gøre det meget. Ved at gøre det mange gange. Ved at være, altså, være opmærksom på, hvad man gør. Altså, men da du starter med det helt forbundet af. Ja. Det var jo en tysker, der har lært mig at skaffe. Var det så bare sådan en helt lille billig maskine, som du kunne begynde at lege med? Nej, du startede på den store med det samme? Ja, det gjorde vi faktisk, ja. Og det var jo fordi, hvis vi skulle lave en virksomhed, så skulle der være kapacitet nok til, at det skulle kunne rende rundt og gøre det sådan set. Fordi en 6 kilos rister, den koster omkring 150.000. Og det er jo ikke fordi, det var det er også dyrt for en maskine, der kun kan riste 6 kilo ad gangen, men en 15 kilo rister, den kan riste, eller hvad hedder det, den koster omkring 235.000, tror jeg, den koster. Kanal Vest følger det lille håndristeri Hedekaffe i landsbyen Ulfborg Kirkeby i Vestjylland. Her har mand, kone og svigerforældre skabt deres drømmetilværelse langt fra Alfavejen.